støvbleg. Kæft, de er hurtige til at skifte hjul, nogle af dem. Jeg tror, det er en god bil at starte med det. Tror du ikke? Og så sådan en der som nummer 2, når man bliver god til, den kan bare ligge fred. Med det en E30 eller E36 eller sådan en 180, sådan ligesom. Ja. Det er også trådt på noget. Silvia, eller hvad det hedder. Er det ikke sådan en der? Jo, det er en Silvia. Det der, det er ikke en 180. Det er en Silvia. Det der, det er en Silvia. Det der, det er en 180. Ja, det der MX. Den er ikke god til det. Ja, det gør jeg skal åbne på dag, den kan også have. Jamen, jeg tror, den er svær at få ud med den farve, den er sådan der. Tror du ikke? Det ser godt ud, når det lige kommer med hånden op. Hvad siger der? Når de kommer sidelæns. Den der militærinformation. Den er sat. Det var godt. Okay, jeg gør lige et luk for. Ja, det var bare lige ved, han lige... Hvad er det inde på banens pladser? Han fik lige rød flag til, at han lige godt kunne holde. Han gør. Jeg tror, det er derfor. Nej, det var på grund af de der, det var dæk på fløjen.